fordi vi måtte komme her, Poul. Ja, velbekomme. Det er en stor glæde at kunne få lov til at se dit sted her. Ja, I er altid velkommen her på det blå sted. Det er dejligt. Ja. Det er jo et fint lille sted, I har herinde i centrum af Aarhus. Ja, det ligger rigtig godt, og det er jo sådan meget, meget central og meget, meget hyggeligt sted, synes jeg. Et sted, som er meget intimt, meget småt, og man kommer rigtig tæt på hinanden. Man sidder rigtig tæt ved bordene. Ja. Og, men det betyder også, at mange er rigtig glade for at komme her. Ja. Og det, at det ligger inde midt i centrum, gør også, at det er jo et sted, mange kommer forbi. Ja. Det er et sted, man kan komme, og hvor man ikke skal stå til ansvar for noget. Altså man kan bare komme ind og have et frikvarter. Altså simpelthen et sted midt i byen, hvor man bare kan være sig selv. Ja. Og vi har godt nok en registrering, men det er en registrering, som er anonym. På den måde, man kan kalde sig Jakob Bundsgaard, eller man kan kalde sig Anders Sand. Det er ligegyldigt. Altså man kan komme helt anonym. Ja. Men vi har også brug for at kunne vise over for dem, vi arbejder sammen med, som Aarhus Kommune, at hvor mange besøg vi har om dagen. Og det registrerer vi på den måde. Men man er ganske anonym, selvom der er en registrering. Ja. Har I mange, som kommer dag efter dag? Ja, det synes jeg, vi har. Altså, vi har en fast gruppe, som kommer ind. Og det er jo rigtig dejligt, synes jeg, at man har nogen, som er genganger, som man får et tæt forhold til. Ja. Det synes jeg er rigtig dejligt. Ja. Og det er jo meget af det arbejde, vi gør her på stedet, handler om relationer. At vi får en relation til brugerne, og at man kommer til at kende hinanden. Ja. Der er blevet talt lige godt 6.100 hjemløse i uge 6 i 2015. Det har man talt, det vil sige, at man har simpelthen været ude på nogle institutioner og på gaden og på herberger og væresteder, og så har man talt og opgjort CPR-nummer, så man kun tæller den samme en gang. Man regner faktisk med, at det tal det er en lille smule lavere end det reelle tal for hjemløse. En del af de hjemløse bor på hjemløse institutioner, men en hel del af dem bor også på gaden. Heldigvis ikke så mange. Men en del bor hos venner og familie, og dem er der en stigning i, og det er interessant, fordi der nok er en sammenhæng til, at vi samtidig ser en stigning de seneste 4-5 år i antallet af unge hjemløse. Hvis man lægger det sammen, så er der tal, der viser noget i retning af, at lige knap 1.200 unge under 25 lever som hjemløse. Og der er lige knap 800, som er i aldersgruppen fra 25 til 29. Så cirka en tredjedel af de hjemløse, vi tæller, det er faktisk unge under 30. Rigtig mange af de hjemløse, det er mænd. Og det er måske også det billede, vi ser, når vi går ud på gaden. Jeg tænker, noget af det, der er rigtig væsentligt, når vi snakker om hjemløse, det er, at vi prøver at kigge lidt på, hvordan er hjemløse udtrykket? Altså, hvad er det? Vi snakker om hjemløse som noget, der bare handler om, at så har de ikke noget sted at bo. Men typisk er der rigtig mange andre problematikker knyttet til det, og vi ser også andre udtryk på hjemløshed og hjemløshedsproblematikken. Hvis man skal sige lidt om det, så kan man sige, at de er hjemløse, og det vil sige, at de har ikke noget sted, som de kan opleve som deres hjem. Hvis man netop kigger på et sted som et værested for eksempel, så vil man møde en del brugere der, og det gælder både unge og ældre brugere på værestederne, som siger til os, og det har nogle af de undersøgelser, vi selv har lavet i Blå Kors Regi også vist, at det kan godt være, at de oplever, at de har en bolig, altså de har en adresse, de har et sted, der bliver sendt kontanthjælp til, men de har ikke et hjem. Altså værestedet er deres stue, og deres bolig, det er så deres soveværelse. De mennesker er nok ikke i kategorien hjemløse, men de er meget tæt på at være det, som vi kalder funktionelt hjemløse. Det vil sige, at de har godt nok et sted at bo, men de har ikke et hjem.
Så det er sådan det mest tydelige jo, det er, at de ikke har et hjem, som de føler sig trygge og har det godt ved at være i, og hvor de der, hvad skal man sige, kan leve deres liv udefra. Rigtig mange har en misbrugsproblematik. Når vi kigger på tallene, så kan vi også sige noget om, at der er sådan lidt forskel på, om det er unge eller ældre hjemløse. De unge hjemløse har rigtig meget hash som misbrug, og det er omkring halvdelen af dem, over halvdelen faktisk, som har en misbrugsproblematik omkring hash. En anden rigtig interessant ting omkring hjemløse, også unge hjemløse, det er, at de har mange psykiske og psykiatriske problemstillinger. Det er ikke sikkert, at de er diagnostiseret, fordi et andet kendetegn er også, at de har dårlig relation til det offentlige sundhedsvæsen. Men de har nogle problematikker omkring deres liv og deres eksistens. Og det er faktisk også omkring halvdelen, der har det. Så de, der kommer her, nu betegner du dem også selv som hjemløse. Vil det sige, at de ikke har en folkeregisteradresse, eller vil det sige, at de har en, men ikke benytter det, eller hvordan? Det er jo noget forskelligt. Altså, det er jo slet alle, der kommer her, som er hjemløse. Altså, det kan jo også være folk, der er ensomme, eller hvor man kan have en anden diagnose af forskellige arter, hvor man har brug for sådan et sted. Men, ja. Men der er jo også folk, som ikke kan være i egen hjem. Mm. Det, man kalder funktionel hjemløs, dem har vi egentlig en del af, som har brug for det her sted. Fordi det at være hjem, det fungerer ikke. Nej. Og alternativet, det er bænken herude. Ja. At man sidder derude, og det er jo en tid nu, hvor det er knap så spændende at sidde på en bænk, jo. Men i forhold til hjemløse, så har vi jo startet herberg op hernede i Spanien også. Jamen, vi har jo oprettet det her nødherberg. Det er fjerde år, som jeg husker det lige nu. Og det gør vi her hen over vinteren for at give hjemløse et sted at være. Det er jo primært udlændinge, som vi har haft inde og overnat indtil videre, og det var også det, vi regnede med, i og med, at der ikke er andre tilbud i byen lige nu for de hjemløse, der kommer fra andre steder i verden. Så derfor har de et rigtig stort problem her i vinteren, og det vi gør her på herberget, det er at skabe trygge rammer og en varm seng først og fremmest, og så kærlig omsorg fra de frivillige, som vi har rigtig mange af her. Vi har fået penge, det er statsmidler, som vi har fået til at oprette det her, og det er det, der gør, at vi kan holde det kørende. Vi har så fået lov til at have 10 sengepladser herinde. Vi vil jo egentlig gerne have endnu flere, hvis det var muligt. Altså, det vil jo så kræve flere penge og større lokaler. Så i år der er det 10 sengepladser, og det var det også det sidste år. Så vi må se næste år, om vi kan få lov til at få endnu flere penge måske. Hvis vi ser, at behovet er langt større end de 10 senge, så vil der nok være god mulighed for at få lov til det. Ja, udover psykiske problemstillinger, psykiatriske problemstillinger, så ser vi også, at de hjemløse, det gælder også de unge hjemløse, de har dårlig økonomi. Det er interessant, at også når man ser på de unge, at der faktisk er mange unge, som har noget at oparbejde en enorm gæld. Og det at have gæld gør jo, at det er svært at få lov til at låne bare til sådan noget som indskud til en bolig for eksempel. Så det alene bliver en barriere i forhold til at komme ud og få et sted at bo.
gæld kan man oparbejde på mange måder, rigtig mange uheldige måder. Der er mange, som glemmer at få betalt nogle telefonregninger, overgår fra det ene selskab til det andet, og ikke får afviklet aftaler og sådan noget. Det betyder lige pludselig, at man meget, meget hurtigt får oparbejdet en gæld af en vis størrelse. Det samme gælder, hvis man kører uden at betale billet i toget. Det kan også meget, meget hurtigt blive til mange tusind kroner. Og når man tænker på, at man skal bruge jo tit 20-30.000 til indskud til en lejlighed, så skal der ikke så meget til, før det bliver et problem. Det sidste, som man ser som en problemstilling, eller som et udtryk omkring hjemløshed, det er også ensomhed og dårligt netværk. Og dårligt netværk kan være flere ting. Det kan jo både være et netværk, som faktisk bare er dysfunktionelt for en yderligere misbrug, eller hvad der kendetegner det netværk. Men det kan også være, at der simpelthen er et meget snævert netværk, et meget lille netværk af personer, som man kan komme til. Men hvad er det særligt, det her sted kan give de, der kommer og benytter sig af det? Jeg tror, at det nærmest kommer til at ligne. Det er i hvert fald det, vi forsøger på os. Det er, at det skal være noget, der minder lidt om vores hjem. Ja. Det skal være et hjem for folk, at man føler, at det er godt at komme her. Altså, vi dækker op med dug på bordene og stearinlys og dekorationer og prøver på at gøre det så hjemligt som overhovedet muligt. Og så med brød og kaffe, og at vi gør de ting, som vi ellers gør derhjemme. Altså, ja. Og det handler egentlig om, at det skal være et trygt sted, et sted, hvor man bare kan komme ind, og at man føler, her er jeg hjemme. Her, det her, det kender jeg til, og det her, det jeg er glad for. Ja. Så det må gerne blive et sted, hvor man føler, her kan jeg lide at være, og her har jeg en tilhørsforhold til. Og jeg kender nogle af dem, der kommer, og jeg kender nogle af dem, som er her. Altså, det er jo det, der betyder noget, at man begynder at forstå hinanden og kender hinanden, og så kan man også komme tættere ind på hinanden. Helt sikkert. Ja. Altså, når man kommer herind og er frivillig, så har man altså nogle ekstra stjerner allerede ved, at man er frivillig. Ja. Fordi vi andre, som får en løn, altså det forstår man jo godt, at man gør noget for lønens skyld. Men det at være frivillig, det er noget, man selv vælger, og det er jo, det har en høj status. Og det synes jeg, der er fint. Altså, det er jeg rigtig glad for. Men det er klart, altså, de fleste skal også have en eller anden levebrød og skal tjene pengene en eller anden sted. Ja, og der kan man jo sige, at det er en meget vigtig job, også det vi har som ansat, at vi har fået den kæmpe privilegium at blive inviteret ind i menneskers liv. Og det synes jeg, det har jeg også stor respekt og går til med ydmyghed. Og så synes jeg, at det er... Vi er skrøbelige liv, kan man sige, som, hvor vi også ønsker en respekt omkring vores liv og det, vi har oplevet på forskellige vis. Hmm. Jens, jeg er rigtig glad for, at du har sagt ja til at vil tale med os i dag. Og jeg vil høre dig efter, hvorfor du kommer her på Det Blå Sted. Altså generelt, så er det kun, at jeg synes, det er fedt at komme et sted, altså, hvor man ikke sådan bliver prikket til, altså, når man ikke drikker, eller man bliver ikke prikket til, altså, når man drikker. Og der er ikke noget forskel på de folk, som kommer her. Og så er stemningen, altså, den er altid god. Ja. Der er ikke nogen dårlige vibber, altså, hvis man kommer ind. Og så er det et fedt sted at kunne gå fra. Ja. Kommer du her meget? Jeg kommer her tit. Ja. Altså meget, nej. Men tit. Men tit, ja. Hvad er det her? Du nævnte lidt om, at der er en god stemning her, men hvad er det ellers, det kan her? Altså, hvad er det særligt ved Det Blå Sted? Men det er, at altså, når du kommer ind i døren, så du bliver altid at tage imod, altså, og det er altid, altså, at folk her i huset, som siger gavn, og altså, når man
i går også, og de faste medarbejdere, de ikke altså, ser herude, altså, så kan vi så lige stikke hovedet ind og sige hej og gå. Og de gange, at til du ikke kommer i et stykke tid, altså, det er sådan, at huske. Ja. Altså folk bliver ikke glemt her. Altså, det. Hvad betyder det? Hvad betyder det for dig? Men det er jo en tryghedsting, altså. Ja. Altså. Nu, altså, nu har jeg først fået lejlighed sidste år, også, og det er så gjort til, at jeg sådan, skal starte med at komme ind i rytmen med sådan en fast afslutning og sådan ting, og, ja. Og har nogle fast ting, jeg skal være gør, og så med det at komme her og blive de set, ja. Altså det er faktisk den primære ting. Mm. Til at du bliver set, når du kommer herind. Ja. Altså, du bliver ikke kun lige sådan altså, dag og videre, men du bliver direkte set og altså, snakket til og altså, snakket med. Ja. Altså, det er fedt. Ja. Det kan jeg godt forstå. Ja. Er der noget specielt, som I gerne vil opnå ved det her sted? Det synes jeg, at der er. Altså, vi, udover det, at vi er en varmestue, et sted, hvor man bare kan komme ind, så har vi egentlig også i en stykke tid tænkt på, hvordan kan vi gøre lige lidt mere end bare det at være en varmestue, hvor man kommer ind, og hvor man kan, hvor man så sender folk videre. Der har vi, der synes jeg, at vi har fået en rigtig god projekt, som vi har sat i gang, som også er bundet op på nogle af vores frivillige. Vi har lavet en projekt, der hedder Det Blå Sted Støttepersoner, ja. Som betyder, at vi har udvalgt 10 af de brugere, som kommer her på stedet, som får en speciel kontakt i en frivillig her fra. Ja. Så det betyder, at ud over den tid, man er her, når man kommer ud, man kommer hjem, og hvor tingene de kan være lidt mere besværlige, og hvor tingene de spidser til, og at det bliver vanskeligt, ja. Så har man kontakten til en støtteperson, ja. Som, som kan være med til at hjælpe en i masser af daglige situationer. Ja. Og i den her projekt har vi faktisk også en lille udrykningshold, som vi har tilknyttet, som kan tage ud, når at tingene er gået helt op i limningerne derhjemme, hvor man ikke længere kan overskue rengøring, og ja, hvor kommunen heller ikke synes, at det er særlig spændende at komme ind længere, så kan vi tage ud med en rengøringsteam, som simpelthen lige tager spidsen og hjælper igen. Ja. Og det har simpelthen været til stor hjælp for rigtig mange af vores brugere. Ja. Og det synes jeg er, det er en af de ting, som jeg egentlig er stolt af, at vi også kan tilbyde her fra Det Blå Sted. Absolut. At vi vil rigtig gerne snakke med mennesker og hjælpe det, vi kan. Men vi vil også gerne handle og gøre noget helt konkret ind i deres tilværelse, hvis vi kan gøre det. Ja. Og det synes jeg, at det her projekt også er en god billede på, at det betyder noget. Ja. At man lige går nogle ekstra skridt på vejen og virkelig... Ja. Altså, også vi konkret går ud og gør nogle af de ting, som vi siger, at vi gerne vil. Vi kan godt sige, at vi vil gerne hjælpe. Går vi så ud og gør det af os? Ja. Og det tænker jeg i nogle situationer, så skal vi også handle. Når at folk har behov for det. Ja, lige præcis. Hvordan bliver de frivillige klædt på til den opgave? Jamen, det er jo noget af det vigtigste, faktisk, at de bliver godt klædt på, at vi har supervision af dem, og at de bliver udrustet til opgaven, at man har forskellige scenarier, som man har gennemtænkt. Mm. Hvordan er det nu, når man kommer i en brugers hjem? Hvordan møder man brugeren, og også det, at man ikke bare tager ind for at gøre ren, og så hænger folk rundt i gardinerne og bare suser rundt, og så sidder brugeren ind i hjørnet og kigger og tænker, hvad sker der? Ja. Altså,
det der er vigtigt er jo også, at man er nærværende i det, at der er en, som har tid til at tage sig af og snakke og være nærværende i den situation. Ja. Meget af det er jo, at man uddanner dem, og det har vi jo nogen som coacher, som ja. Prøver på at ruste dem til at møde de forskellige situationer, og at man er klædt på til konflikthåndtering og hvad ellers der kan ske i sådan en situation. Det er nogle af de udtryk, som hjemløshed har. Hvis vi så skal kigge på noget omkring årsagerne, og det er jo også interessant, fordi årsagerne nogle gange giver sådan en mulighed for at pege på, hvad vi kan gøre noget ved, så kan vi dele det op i to forskellige typer af årsager, nemlig nogle individuelle årsager og nogle det, vi kalder strukturelle eller samfundsmæssige årsager. Og det er også noget af det, som Forskningscenteret for Velfærd har undersøgt, og som nogle af de sådan små undersøgelser, vi selv laver på vores hjemløse institutioner og væresteder, siger noget om. En af de allervæsentligste strukturelle samfundsmæssige årsager til hjemløshed, det peger alle offentlige myndigheder og Rigsrevisionen og sådan nogle aktører også på, det er, at mængden af billige boliger, det vil sige boliger, som man betaler omkring 3.000 eller derunder for i leje om måneden, det faldet, og det faldet markant, det faldet over 50% inden for de seneste meget få år. Og det betyder jo, at det er rigtig vanskeligt for de unge mennesker, som gerne vil ud og starte et liv med en bolig, de har vanskeligt ved at komme i nærheden af overhovedet at finde et sted at bo. Og det er et problem, når vi fra forskellige andre undersøgelser ved, at noget af den indsats, der virker, det er, at man finder et permanent sted at bo, og så støtter op med en meget intensiv social indsats. Og når man ikke kan få en bolig, så kan det også være vanskeligt at få den sociale indsats op at stå. Så det er meget centralt. Ringe kontakt til det offentlige hjælpesystem. Altså rigtig mange hjemløse og udsatte i det hele taget har dårlig kontakt til det offentlige hjælpesystem. Det gælder også mange af de unge hjemløse. Vi ser det konkret ved, at der er en hel del af dem, som ikke har nogen handleplan for eksempel i det offentlige systemer, og ikke har den kontakt til jobcenter og socialforvaltning og andre aktører, som man egentlig mener, man har brug for. På det individuelle, der handler det mere om det, som jeg også var inde på før, nemlig at de har rigtig dårlig økonomi. Vi ser et komplekst udtryk af årsager. Altså det er ikke bare én årsag, der er til hjemløshed. En af de ting, som jeg tror rigtig mange tænker på, som jo også er noget af det, som man snakker om i medierne i de her år, det er social arv. Og vi er meget opmærksomme på, at vi skal bryde den sociale arv. Så man har også prøvet at undersøge, jamen er det så sådan, at hjemløse og unge hjemløse bliver hjemløse, fordi det var deres mor og far? Og det er det faktisk ikke. Eller det vil sige, det er det jo for en del. Altså det er sådan, at omkring 50% af dem, der bliver hjemløse, de kommer fra en meget ustruktureret barndom og familiesituation, og har måske selv været anbragt og sådan noget. Men det betyder jo også, at resten, og det vil sige den anden halvdel, faktisk kommer fra noget, som vi vil genkende som rimelig almindelige opvækstvilkår. Men hvor man i sin meget spæde ungdom måske har oplevet en eller anden form for misbrug. Man er kommet i kontakt med et misbrugsmiljø, og det er der faktisk rigtig mange unge mennesker også på helt almindelige ungdomsuddannelser, som kommer i dag. Eller man har oplevet svigt, sorg, en eller anden mistrivsel, som er kommet ind over ens i øvrigt rimelig velfungerende familieliv, som altså betyder, at man bliver slået ud af kurs. Og når man så ser det sammen med nogle af de andre faktorer, så får vi altså et billede af, at det at være hjemløs, og det at blive hjemløs, og det at blive hjemløs som ung, det skyldes rigtig mange ting. Det betyder også, at hvis vi skal løse det problem, så skal vi løse det med nogle mangesidede indsatser. Og det er jo noget af det, som vi også oplever, når vi for eksempel på vores væresteder møder de unge hjemløse. Vi har spurgt dem for nylig faktisk, været i kontakt med en hel del unge hjemløse, både på vores egne væresteder og på nogle væresteder i andre organisationer, og spurgt til, hvad skal der til for at hjælpe dig som ung? Og til det, der svarer de, jamen der skal det til, at
jeg skal møde nogen, som vil mig. Det er én ting. Der skal også det til, at jeg skal have hjælp til at finde ud af, hvad det egentlig er, jeg vil, og hvad det er, jeg kan. Altså rent faktisk er det sådan, at de unge har meget svært ved at se, hvad kan være anderledes. De ved godt, det her ikke er rigtigt. De ved også godt, det her ikke er noget, de gerne vil. Men de har faktisk rigtig svært ved at sætte ord på, hvor skal jeg hen, og hvordan skal jeg komme derhen. Hvis vi her til sidst skulle tale lidt om, hvad er ønskerne og drømmene for fremtiden for jer her på Det Blå Sted? Ja, det er jo nogle store spørgsmål. Mm-hmm. Der kan jo være så meget, kan man sige. Ja. Men en af de ting, som har været et ønske herfra i rigtig mange år, det er at komme i noget, hvor der var lidt mere plads. Ja. Der kunne blive mulighed for at udvikle på stedet i forhold til både det med trivselsværksted, og vi kunne godt bruge et sted også, hvor vi mere kunne tilgodese mændene. Ja. Altså vi har jo nok 95%, som er mænd, der kommer her på stedet. Ja. Og vi har en trivselsværksted nedenunder, som primært er for kvinder, kan man sige. Og det er rigtig fint, det er rigtig godt, at vi har det. Men vi kunne godt bruge et sted, hvor mænd også kunne komme i gang med at lave nogle ting, og hvor man kunne blive brugt, simpelthen. Men ellers så håber jeg da meget på, at vi stadigvæk kan være et sted, som er nærværende, og som favner og rummer, og også når ud i byen. Ja. Altså, som ikke bare snakker om, og vil gøre noget, men også gøre noget. Ja. Det håber jeg på, at vi kan være også i fremtiden. Ja. Fordi der er brug for sådan nogle steder som det her. Og jeg synes, jeg oplever rigtig mange folk udefra, som bakker op og støtter. Altså, her i juletiden, vi har haft ufattelig mange henvendelser af folk, som rigtig gerne vil hjælpe juleaften. Ja, nogen, som vil støtte os med forskellige gaver. Og, det synes jeg, der er overvældende, når man oplever, hvordan at folk de har hjerte for udsatte. Ja. Det synes jeg, der er rigtig dejligt. Så tænker jeg, så nytter det arbejde, som bliver gjort. Ja. Altså, så kan man... og det kan vi også mærke, altså, når der ligger en hjemløs ude på gaden, så kommer man jo ind her og siger, at der ligger en derude. Ja. Altså man ved godt, at hvor man skal hen, så når at man ser problemerne. Ikke også. Og vi har også haft nogle små arrangementer, hvor vi har lavet noget specielt for at klæde folk på, for eksempel i den kolde tid. Og hver gang vi har gjort sådan en eller anden ting, hvor vi beder Aarhus om tøj for eksempel, jamen, så er vi blevet overvældet af, hvor meget folk egentlig vil give. Ja. Så generelt så synes jeg egentlig, at vi er glade for at have det her sted, men vi kunne rigtig godt bruge lidt mere plads. Ja. Vi har brug for at samarbejde systemerne imellem, og vi har brug for, og det er også det, vi oplever som repræsentant, kan man sige, for civilsamfundet, at få en anerkendelse af, at det offentlige samfund og den offentlige sektor spiller sammen med den frivillige verden. Og det gør den. Det kan være frivillige mentorer til unge. Det kan være forskellige andre indsatser. Vi vil rigtig gerne have, at de kommer og bruger vores tilbud. Men det er også paradoksalt, at vi vil jo også helst have, at de holder op med det igen. Og til det, der skal vi have en helhedsorienteret indsats.